Start optagelse. Okay, hvordan tænder man den der op? Okay, kamera tænd. Fokus, tænd. Kom nu, gør et eller andet. Ej, jeg glæder mig. Hallo! Hvordan fanden tænder man det der lortekamera der? Okay, det er altså ikke små børn, der skal høre den her. Hallo! Hvor fanden er det der lort henne? Hvad er det? Hvad er det? Hold nu. Hvorfor skulle jeg holde kæft? Det er fordi jeg siger det. Hvorfor? Jeg siger det. Hvorfor siger du det? Hjælp mig lige lidt her. Hvordan tænder man det der videokamera, eller det der videokamera der? Lad mig det gøre. Ja. Prøv at stoppe optagelsen. Nej, vel ikke. Ej. Ej. Okay, stop it. Ej. Dokumenter. Computer. Nej. Jeg kan så ikke bare også. Lige meget. Nej, jeg vil gerne have dem, at de skal se min skærm og se, hvad jeg laver. De skal se, hvad jeg downloader. Ej. Jamen ellers kan de jo kun høre min lyd. Min smukke stemme. Ej. Så med din smukke stemme. Hold din mig. Åh, hvor er det irriterende. Lad mig godt det klart. Der er ingen ikke der. Ja, det er jo. Hold nu kæft. Skal du op på 84%, mand? Lad mig godt det klart. Der er ingen ikke der. Et billede af en kat, der står og venter på et bus. Ej, okay, det var faktisk ret grimt. Hallo. Ej, hold nu op, mand. Jeg skal have fundet det der, hvordan man gør de der, hvordan. Ved du, hvordan man gør det? Nej. Lad mig gøre det klart. Der er ingen ikke der. Kontroller. Den der. Lyd. Hvad fanden, men nej, jeg skal jo ikke ind på lyd, vel? Skærm. Frederik, kom ind. Jeg er fuld. Slap dog af. Jeg prøver ligesom på noget, så jeg kan alt. Frederik, Hvad? jeg er fuld. Nej! Nå, okay, jeg tror du mangler sådan en lille centimeter eller sådan noget. Scheisse, hvor er det højt, mand. Jeg glemmer helt tiden at skrue lyden ned. Du kan ikke høre, du kan ikke høre, du kan ikke høre. Hvad? Nå ja. Jeg ved også godt lide, at du har den anden slags på. Hvad mener du? Sæt dog den anden vogn af, mand. Nej, jeg vil ikke. Hold din kæft. Jeg kigger. Ja, hvad du gør. Og mig skal nok styre. Okay. Det ligner ikke det der, mand. Lad mig gøre det klart. Der er ingen ikke der. Lad være med at tale i resten af optagelsen. Hvad? Vil du se? Nej med dig. Nå, jeg troede du sagde nej med dig. Eller nede med dig eller sådan noget. Rigtig kabøse. Ej, Og han kan da meget bøvse. Ej! Hvad? Hvorfor fanden skal du have ham? Var det ikke en ham? Nej. Au. Lad mig godt det klart. Der er ingen ikke der.
noget sjovt. Igen. Tilføj papir, mus. Hvis der er nogen, der ved det, så må de ringe ind. Ej. Jeg overvejer at spørge Kino, om jeg godt må købe min computer for 2,5. 2,5. Hvorfor kun 2,5? Hvorfor ikke 3? Ej. Jeg har ikke penge. Ja, hvis du havde 3. Og jeg har sgu også 3.000. Men jeg gider du ikke at give ham, eller hvad? Ikke nogen i hvert fald. Nej, nå. Okay, jeg er da ligeglad. Det er da ikke min bobo. Hvad for fanden er det? Jeg tror sgu ikke skide over, hvordan man gør dit. Du står ikke optagelsen! Hvad? Du står der for flere optagelsen. Du skal vide, hvad jeg taler om.